Rejser fejlfinding. Kan I se min skærm? Yes, siger Mads herude. Eller Mads, siger Mikkel herude. Så tager jeg lige og laver sådan en readme-fil her, hvor jeg lige skriver lidt noter til jer undervejs, når jeg siger noget. Rejs en fejl. Vi skal snakke om testing og hvorfor vi overhovedet tester, hvorfor er det overhovedet en god idé at teste sin kode. Ideen med testing, det er at sørge for, at ens kode den er så fejlfri som overhovedet muligt, og ens applikation kører. Det kan godt være, at man har skrevet noget kode, der er fejlfri, men applikationen kører ikke, fordi man har skrevet rigtig kode, men man har ikke skrevet det rigtige kode, altså den kode, der var nødvendig for, at ens app kører. Så jeg kan jo godt skrive en eller anden sætning. Sådan der. Koden er jo rigtig, men det betyder ikke nødvendigvis, at min applikation fungerer, bare fordi jeg har skrevet noget kode, der er rigtig. Det håber jeg også, I ved. Det er jo ikke bare, at vi kan sidde og skrive nogle tilfældige nøgleord, og så sørge for, at syntaksen er rigtig, og så virker applikationen på magisk vis. Vi skal selvfølgelig skrive det rigtige kode, for at vores applikation virker. Så hvad er det, vi gør, når vi tester? Jamen det er, at vi sikrer os, at applikationen virker, som den er tænkt til at skulle virke. Det betyder, at vi bliver nødt til, det skriver jeg lige her, vi tester en applikation for at sikre, at applikationen virker, som den er tiltænkt. Det er grunden til, at vi tester. Men der er nogle fordele ved at gøre det her. Og jeg nævner dem lige, og så tager vi dem bagefter i en af en, for ligesom at skille dem lidt ad. En af fordelene ved at teste, en af fordelene ved at teste sin kode. Nej, det har jeg da aldrig haft. Hvad snakker du om? Lad være med at stille spørgsmål til alt muligt andet, vi ikke snakker om lige nu. Package JSON ligger uden for source. Selvfølgelig gør den det. Source er lukket. Der ligger gitignore, package log, package JSON og readme. That's it. Du må ikke give mig chok. Nej. Vi tester en applikation for, at applikationen virker som tiltænkt, og det giver altså nogle fordele. En af fordelene er, at vi kan pushe med confidence. Hvad fanden hedder confidence på dansk? Det er self-confidence. Hvad fanden kan man kalde confidence på dansk? Push med sikkerhed. Vi kan pushe med sikkerhed, altså vi kan være sikre på, at det kode, vi pusher til GitHub, altså, ej, der skal faktisk ikke stå push, der skal stå commit her. Okay, jeg skriver det på engelsk, fordi det er sgu nemmere, det er et bedre udtryk, og det er også et udtryk, I vil høre. Commit with confidence. Sådan der. Jeg håber, I ved, hvad det er, der er tiltænkt her. Men altså, vi committer vores halløj til Git, med den vished om, at det vi committer er i orden. Så det er en fordel. En anden fordel, det er, at vi kan push with confidence. Ligesom at vi kan committe, så kan vi også pushe til GitHub og vide, at det der bliver lagt ud på GitHub er i orden. Men vi kan også lave det her, deploy to production with confidence. Pålidelighed, reliability, det er ikke det helt, det er ikke præcis nok det ord på dansk. Det er lidt svært at finde det danske ord for confidence i den her sammenhæng. Det er ikke, at det er pålideligt, det er, at vi kan være sikre på, at det er i orden. Det er det, der menes med confidence, at vi kan være sikre. Det var derfor, jeg skrev sikkerhed, da jeg prøvede at skrive det på dansk.
fordi det er det ord, der beskriver det bedst. Men jeg skriver det simpelthen på engelsk. Commit med confidence, push with confidence, og deploy to production with confidence. Det er sådan tre store fordele, og så er der faktisk også en sidste fordel her, der er... hvad fanden skal vi kalde den? Hold dog op, telefonen. Hvad laver du? Det bring, der synes jeg, at jeg skal hente en pakke. Okay, så gør jeg det. Den sidste, som ikke er... Altså de første tre, det er sådan tre meget store fordele. Ej, de vil ikke have det lige nu, tror jeg. De ville bare fortælle mig, at der var en pakke klar til mig, som jeg kunne hente. Men der er tre store fordele ved at teste sin applikation. Den sidste fordel, det er sådan en... Hvor er jeg? Og den kan vi koge ned til det her. Your shit works. Og det er sådan set også meget rart. Så lad os lige gå igennem de her forskellige ting, før vi overhovedet begynder at tale om, hvad test så rent faktisk er. Lige nu der taler vi om, hvorfor vi gør det. Hvorfor tester vi? Jo, forestil jer, at vi bruger Git på den rigtige måde. Det ved jeg godt, det ligger jeg fjernt, det der med at bruge Git på den rigtige måde. Haha. Men lad os lige prøve at forestille os, at vi bruger Git på den rigtige måde. Det vil sige, vi committer hver gang, vi har lavet en eller anden ting, der rent faktisk virker, som det er meningen, den skal virke. Eller i hvert fald, når vi tror, den er, som den skal være, den der ting, vi har lavet. Så committer vi. Og på et eller andet tidspunkt i løbet af dagen, så tænker vi, nu har jeg committet en masse ting, så pusher jeg til GitHub. Fordi mine kolleger, som også sidder og arbejder på det samme projekt, de har måske brug for noget af det kode, jeg lige har siddet og lavet. Så jeg pusher det til GitHub, så de kan lave et pull. Men de her tests, som vi laver, de kan simpelthen forhindre os i at committe, hvis testene fejler. For en test kan enten bestå, altså, eller på engelsk hedder det pass, eller den kan fejle. Fail. Så vi får kun lov til at committe noget til Git, hvis vores tests alle sammen består eller passer. Og det samme med push. Vores applikation, eller vi kan kun pushe kode til GitHub, hvis det vi har committet er i orden. Så de her tests, de skal altså køres, inden vi committer. Betyder det så, at vi selv skal sidde og køre de her tests, inden vi committer? Nej, det kan vi lave automatisk. Det kan vi sætte op sådan, at det bliver gjort automatisk. Så når vi skriver git commit bla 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 med en besked, så kører testen i baggrunden. Og hvis testen fejler, så kommer den tilbage og siger, at der er lige noget, du skal fikse her, før du får lov til at committe. Så det i sig selv er en rigtig, rigtig god fordel. Det vil sige, vi sikrer os selv mod at stage, committe og pushe noget kode, som ikke er i orden. Så når vi laver test, kan vi ikke længere sende kode ud på GitHub, som er fuld af fejl, eller som ikke virker sådan, som det er nødvendigt, eller som det er nødvendigvis var tiltænkt, at det skulle virke. Jeg skal lige se, hvad det er for en besked, jeg får der. Der er simpelthen så meget bud efter mig lige nu. Er der nogen spørgsmål til det? Altså til de to første trin, det der med push og committe med confidence. Eller har jeg forklaret det tydeligt nok? Ellers må jeg prøve at forklare det på en anden måde. Ikke hvordan vi gør det, det skal vi nok komme til, men det er bare princippet, hvorfor vi gør det. Så alle er med på, tænker jeg umiddelbart, fordi der ikke er nogen, der reagerer. Alle er med på, hvorfor vi tester i forhold til det der med commit og pushing. Der er ikke nogen, der brokker sig. Godt. Hvad så med det her deploy to production? Jamen lad os forestille os, at vores hjemmeside den ligger på altså den applikation, vi vil lave. Denne her, nu hedder min applikation også Something Random. Lad os forestille os, at den ligger på Netlify.
Så jeg vil gerne lave en ny funktionalitet på min hjemmeside eller applikation. Og så vil jeg gerne lægge den ud på Netlify. Hvad nu hvis den kode, jeg har lavet, den ikke er i orden? Hvad nu hvis den rent faktisk ødelægger noget andet i min kode? Jeg har mit komponent her, som virker, og så har jeg et andet komponent her, som fucker det der komponent op. Det er det, jeg lige har lavet, og så pusher jeg det til GitHub. GitHub sender et signal til Netlify, som så laver det, der hedder et build, et production build. Og production build, det er bare en optimeret bundle. Og jeg er med på, hvad et bundle er i øvrigt. Jeg har brugt ordet et par gange, men det er ikke sikkert, at I nødvendigvis er sikre på, hvad et bundle er. Ja, det er en samling. Ja, lige præcis Mads og Allan. Det er flere filer pakket ned til én fil. Så alle vores komponentfiler for eksempel, alle de der JavaScript-filer, vi har over i source-mappen herover, de bliver alle sammen samlet til én lang fil. Og vi kiggede lige meget kort på den i debugging, da jeg lige åbnede den der bundle.js. Der kiggede vi meget kort på den. Så al vores JavaScript bliver samlet til et stort bundle, én lang fil, som så også bliver komprimeret og optimeret på alle mulige måder, sådan at den virker så hurtigt, som den overhovedet skal kunne. Ude på vores production server, altså den bliver optimeret. Det er det, der sker, når vi laver et bundle. Det bliver faktisk mindre læseligt, Mads. Men du har ret. Når man går herned og nu skal I ikke gøre det, men når man går herned og skriver npm run build, så køres build scriptet, som er inde i vores script her, så køres denne her funktion. Og I skal ikke gøre det. Ikke lige nu. Ja, det er bedre læseligt for maskinen. Maskinen har nemmere ved at læse det. Det bliver ikke lavet om til maskinkode, det er stadigvæk bare JavaScript, men det bliver hurtigere for maskinen at læse koden. Det bliver noget værre vrøvl for os at læse, fordi det bliver formentlig til en lang linje, hvor der er en masse variabelnavne, som er forkortet ned til et eller to tegn. Alle unødvendige mellemrum er fjernet, og der er sådan alle mulige ting, der sker. Der bliver lavet fat arrow functions der, hvor den kan det, hvor compileren kan gøre det. Så der er en masse kode, der bliver lavet op til optimeret kode for maskinen. Så det der build, man laver, der får man en indexfil, index.html, man får en bundle.js, man får alle de billedfiler, der er brug for, og så får man en style.css. Så en stylefil, en JavaScript-fil, en HTML-fil, der kører hele vores applikation. Og så alle de andre ting, vi også har, billeder og filer, der skal downloades. Hvis man har en PDF-fil, man kan downloade, eller en MP3, eller whatever. De ligger selvfølgelig også der. Men HTML'en, CSS'en og JavaScript'en er samlet til hver sin en stor fil, som bare er optimeret så meget som overhovedet muligt. Det er det, der sker, når vi laver et build. Og det build, det laver Netlify. Hver eneste gang, vi pusher noget til GitHub på main eller masterbranchen, så bliver, hvad hedder det, undskyld, jeg skal lige dø af hoste, og sidder noget fast i halsen. Men hver eneste gang vi pusher til GitHub, så går Netlify i gang med at lave et nyt build af vores kode. Og det nye build, det skal jo meget gerne være uden fejl. Så hvis der er nogle tests i vores applikation, undervejs i vores applikation, hvis der er nogle tests, så opdager Netlify det, og så kører den de tests. Og hvis alle testene består, så kører den vores build. Så det vil sige, at Netlify rent faktisk også har en forsikring for os mod, at vores applikation ikke kommer til at ødelægge noget. Så det vil sige, at vi kan lave det, der hedder et deploy to production, altså hvor vi skubber det ud til den virkelige verden. Ikke bare til GitHub, men til Netlify, eller til der, hvor vores hjemmeside nu er hostet henne. At vi kan gøre det med confidence, altså at vi kan være sikre på, at vi kommer ikke til at ødelægge noget. Og det er jo en ret stor ting, hvis man er webmaster eller webudvikler for et større firma, og man bliver bedt om at lave noget om på deres store hjemmeside, som måske er en webshop eller et eller andet, Elgiganten. Hvis nu at man arbejdede for Elgiganten og lavede deres hjemmeside,
Det er jo et lille firma, der gør det. Men hvis man nu var det firma, der så lavede en ændring, og man pusher det ud til production, og hjemmesiden så går ned, så går Elgiganten jo glip af en masse potentielle handler, fordi hjemmesiden ikke længere virker, indtil firmaet, der laver hjemmesiden, får rettet deres fejl. Og det er jo ikke engang sikkert, at de er opmærksomme på, at der er en fejl. De tænker, jamen jeg skal bare lige rette et lille komma et eller andet sted, så det gør jeg lige, og så pusher jeg det til production, og det smadrer så det hele. Det har vi prøvet at se før, hvordan et enkelt lille tegn kan smadre noget kode. Så det kommer til at ske. Det kommer jo til at ske. Men så lægger de det bare ud på deres hjemmeside host, og så virker hjemmesiden ikke længere. Men de får det ikke at vide, fordi de ikke kører nogen tests. Så Elgigantens hjemmeside går ned. Kunder, der går ind på Elgigantens hjemmeside og gerne vil købe nogle ting, kan ikke det, fordi hjemmesiden ikke virker. Så Elgiganten mister potentielle kunder, mens den her hjemmeside ikke virker. Så det kan faktisk være ret seriøst. Så vi tester altså for at forhindre, at vores hjemmeside går ned så meget som overhovedet muligt. Det er sådan, hvad hedder sådan noget? Det hedder et raison d'être, det er the reason why. Vi tester en applikation for at sikre, at applikationen virker som tiltænkt. At den altid virker som tiltænkt. Silvius skriver, så testing er til for at forhindre fejl, der hvor det tæller, hvor brugerne bruger hjemmesiden. Ja, lige præcis. Altså, det er simpelthen for at sikre, at hjemmesiden virker sådan, som den skal virke, der hvor den skal virke. Det er derfor, vi tester. Lige præcis. Så det er grunden, og så selvfølgelig, altså, der er den her lille bivirkning, som jo bare er en rar bivirkning at have. Altså, når vi tester vores lort, så ved vi også, at vores lort virker. Godt. Alle de der trin, dem kommer vi til at gå igennem i løbet af det her. Og hele det her princip, eller i hvert fald de tre første punkter på listen, fordi den sidste er jo bare sådan det er bare mig, der laver sjov. Men alt det her, det er noget, der dækker ind over et ord, eller et udtryk, som hedder continuous deployment. / continuous integration. Continuous deployment og continuous integration. Hvad betyder det? Vi har faktisk leget en lille smule med det, uden at I har været klar over det. Hvis I nu lige tænker rigtig langt tilbage, dengang I var helt nye på hovedforløbet, og der var en ond lærer, der sagde til jer, at I skulle lave Hi-Fi Corner. Kan I huske det? Der bad jeg om at udvikle... Ja, good times. Good times. Det var dengang, I kunne finde ud af, hvad I lavede. Eller noget. Men... Der bad jeg jer om at udvikle siden på en lidt bestemt måde, og nogle af jer gjorde det, nogle af jer gjorde det ikke, fordi at den havde måske ikke sagt klik op i hovedet endnu. Ja, okay, det gjorde jeg også, men det var Hi-Fi Corner, jeg tænker på. Men det jeg bad jer om, det var at identificere nogle user stories. Og så programmerer de her user stories. Så hvis en user story er, at kunden skal kunne se en liste over, eller jeg vil gerne kunne se en liste over produkterne, så jeg ved, hvad jeg har at vælge imellem. Det kunne være en user story. Så programmerer vi en liste over produkter, og den pusher vi til vores hjemmeside. Og så er den næste user story, og så virker den jo, så er den ude på hjemmesiden, den virker som den skal. Så nu kan kunder gå ind på hjemmesiden og se en liste over produkter. Så den user story, tjek ved den. Over i done på vores Kanban-board. Så går vi i gang med den næste user story. Den næste user story er måske, jeg vil gerne kunne klikke på et enkelt produkt, så jeg kan læse detaljer om produktet. Okay, jamen så programmerer vi den feature, eller hvad vi skal kalde den. Og når vi er færdige med at programmere den feature, så pusher vi den til vores hjemmeside. Og så kan kunden nu både se en liste og, og klikke på et enkelt produkt for at se detaljerne om det produkt. Og det er sådan en trinvis ting. Altså vi itererer hele tiden, hedder det. Det hedder også iteration. Vi itererer på vores kode hele tiden, eller på vores produkt hele tiden. Vi laver en lille ting, pusher den. Så laver vi en ting mere, pusher den.
og så laver vi hele tiden små bitte ting, små atomer i hele vores produkt, og pusher dem, når vi er færdige med dem, sådan at vores produkt hele tiden bliver bedre og bedre og bedre. Kan I huske det der billede med forskellen på agile production flow og waterfall production flow med bilen, og hvor man først giver ham nogle hjul, og så giver man ham karosseriet, og så giver man ham motoren, og så giver man ham et rat, og så kan han køre. Men hvis vi starter med at give ham et løbehjul, og vi så opgraderer løbehjulet til en cykel, og vi opgraderer cyklen til en motorcykel, og så opgraderer vi til sidst motorcyklen til en bil, så har han hele tiden kunnet bruge produktet til at komme fra A til B. Men det kunne man ikke, hvis man startede med at give ham nogle hjul. Så kan han jo ligesom ikke køre i bilen endnu. Så den her idé om, at vi laver noget, som virker, og skubber det ud på vores hjemmeside. Push to production, eller deploy to production. Så det er ideen bag det, vi laver her. Det er det, der hedder continuous deployment eller continuous integration. Det er to forskellige ting, men det, vi taler om, er begge dele samtidig. Vi skal nok komme til, hvor det ene er det ene, og det andet er det andet. Det skal vi nok komme til på et tidspunkt. Men det her, det er nogle udtryk, I vil møde ude i den virkelige verden. Continuous deployment og continuous integration. Der er nogle kløgtige virksomheder, som bruger det, og så er der nogle mindre kløgtige, som aldrig nogensinde har hørt om det her, men så kan I jo komme og fortælle dem. Jeg ved tilfældigvis noget om det her, fordi det har min kloge lærer engang lært mig noget om. Og så spørger de, nå, hvem er din kloge lærer? Så siger jeg, det er Brian. Og så siger jeg, han har jo også en hjemmeside, brianemils.com, og så har han også på Twitter og på Instagram, så der kan I lige plukke mig der. Nej. At vide de her ting, det er altså noget, der stiller en rigtig, rigtig godt ud. Og på Twitch. Så at vide de her ting, det er altså noget, som stiller en bedre ude i jobverdenen og skulle være udvikler. Ja, og så koster han 1.200 plus moms. Startpris. Så hvad fanden gør vi nu? Jamen nu skal vi så kigge på, hvordan tester vi så vores kode? Og der tror jeg lige, at jeg stopper videoen og starter den igen, fordi så får jeg to videoer ud af det her. En, der...